der er en eller anden ser ro over det. Det har ikke ændret sig, og det kommer ikke til at ændre sig. Det er sådan en åbenbaring at se, at okay, hvis det kan blive så godt som det her, og jeg har mine to hænder, og jeg kan øve mig, så er der måske en mulighed, så er der en fremtid. Men da jeg var herinde første gang, der gav det et stort indtryk på mig at være her. Fordi dengang stod der også ret mange svendestykker, som var lavet af nogle generationer før mig. Og der kunne man godt mærke det der vingesuset, kan man sige, af den gode håndværkstradition, som Danmark jo er så kendt for. Ikke? Jeg gik ret tidligt ud af skolen. Det interesserede mig ikke så meget med det boglige. Men det der med at få det ind gennem hænderne, det var derimod noget, der virkelig kunne tænde mig. Det der med at se tingene blive til. Altså skabe noget med sine hænder og sit hoved. Ikke? Så jeg så jo op til det helt enormt. Altså det var ligesom at komme i det allerhøjeste høje. Det var at stå herinde. Jamen det er nok det der, at man får en guideline. Man bliver ledt lidt i en retning. Man kan se lyset. Altså man kan se, at det er muligt. Fordi hvis nogen kan, så kan du i princippet også selv, ikke? Man får en tryghed ved, at noget er så eviggyldigt. Den der gedigende følelse, den der ro, og så bare gå rundt herinde. Der er en eller anden ser ro over det. Det har ikke ændret sig, og det kommer ikke til at ændre sig. Kåre Klint var jo ham, der lagde hele den her fantastiske møbelskole. Alle vores guldalder. Arkitekter. Det er jo sådan set uddannet af Kåre Klint, og det er jo ham, der har tegnet de fleste af de ting, der er her. Og et eller andet sted er Klint også interessant, fordi han analyserer jo... Han har jo lagt en analyse og en research for dagen, som man næsten ikke har set magen til siden. Man laver ikke bare et skab for at lave et skab, der er godt lavet og ser godt ud, eller hvad hensigten nu kunne være. Man laver et skab udelukkende for at opbevare nogle ting. Og de ting, der skal i skabet, er sådan set også forudbestemt, når man laver det her skab. Jeg spiller maksimum det her. Jeg har det jo sådan, jeg synes, det er interessant, når man kan lave noget, der har en stor bred anvendelse. Det er min sport, det er min hvad kan man sige, verden. Det er at lave ting, der kan bruges af rigtig mange mennesker. Ikke? Jeg synes, det er fascinerende, at Mogens Kok-reolen, den stadig bliver lavet, og bliver lavet i sådan rimelig store mængder. Men jeg tror, der vil være en fascination af det faktum, at der er nogen, der har gjort så meget umage med noget, når nogen har virkelig taget sig sammen for at lave det bedst muligt. Det kan godt være, at man vil på et tidspunkt sige, at nu er det altså ikke interessant længere. Altså håndværk, det var noget, man lavede engang. Det er ikke interessant mere. De har været på markedet i rigtig mange år, og hvis de skal eksistere rigtig, rigtig længe, så tror jeg, at de skal begynde på et eller andet tidspunkt at lave ting, der også passer til den livsform, som vi alle sammen ved, at vi har i dag. Altså for eksempel en skrivepult, der er det meget lidt sandsynligt, at man går hen og skriver det der brev med den der fyldepen, Mont Blanc-penden, ikke? Men man kunne godt finde på at gå hen til den for at lige at sende en mail, inden man tager afsted om morgenen. Ikke?